Hej så. I dag skal vi lave en ret med selleri, og vi starter med at helt simpelt, uden at gøre andet end at pakke den ind i sølvpapir, putter vi den i ovnen og bager den ved 200 grader i 2 timer. Vi har snydt lidt, så vi har bagt sådan en selleri her. Nu skal den lige skæres ud, så vi kan bruge den til puré og til at stege. Fjerner lige det værste jord her. Bum. Indeni kan der godt være lidt huller i sådan en selleri, men det betyder ikke noget. Det bliver bare lidt rustikt. Så skærer vi sådan nogle plader her. Så vi kan lave en sandwich. En selleri sandwich. Bum. Sådan her. 2 lækre stykker. Resten smider vi op i vores blender. Sådan der. Så har jeg brunet lidt smør på forhånd. Det hele skal bare mixes sammen. Sådan der. Så skal der noget peanut butter i. Så noget brunet smør, det giver sådan en dejlig nødagtig smag. Så der der får sådan et godt samspil med peanut butter. Imens du fylder blenderen, kan jeg jo tilføje til dem, der ikke har prøvet at brune smør før, så er det så simpelt, som noget kan være. Man putter det i sin kasserolle og stiller det på varmen, og når det så når en vis temperatur, så begynder vallen i selve smøren at brune, og det er det, der giver den lidt mere karamelagtige smag, som vi godt vil have i vores puré. Det brunede smør pensler vi lige på vores sellerier, inden vi griller dem. Sådan lige lidt lækkert. Det giver lidt dejlig smag. Man kan også give dem lidt salt. Der har vi så også snydt lidt på forhånd. Så vi har grillet nogen her. Sådan der. Puréen herfra har vi puttet på sprøjteflaske, eller en lille sutteflaske. Man kan også bare smøre den på. Sådan godt. Tyk, lækkert lag her. Der er lidt lufthuller i den her. Sådan der. Bum. Og så lægger vi lige sådan en bandit her ovenpå. Sådan der. Så skal vi lave vores syltede salat, som består af citronskal. Meget simpelt. Det vi også har syltet til vores ret, det er bladselleri, eller blegselleri, det er forskelligt, hvad folk kalder det. Og det har vi simpelthen gjort i en helt almindelig syltelage, lavet på 1-1 eddike og sukker, og så en del vand også. Og samme syltelage har vi benyttet os af til knoldsellerien, som vi har skåret ud i det, man på vores sprog kalder julienne, altså meget fine tændstikstynde stykker. Der har vi også tilføjet en smule tabasco for at give det lidt styrke i retten. Og for ligesom at udnytte alle vores produkter og fra top til bund, så har vi taget stilkene og toppene fra blegselleriet og syltet i en almindelig eddikelage også. Det er meget vigtigt at sige, at lagen skal være kold, når man hælder den hen over de der syltede produkter. Ellers så bliver det sådan lidt slattent, når man skal have det ud. Sofie vil mixe en salat. Det vil jeg. Vi har valgt at lave en juice til, som er færdig produkt. Dejligt. Hele æbler, rødbeder, der lige bliver skrællet, og blegeselleri. Hele stængler, bare ned i, skåret. Ned i en juicer, helt på en gang. Sigter man det lige, og så har man sådan en dejlig, dejlig, rød, flot, lækker juice til sin ret. Det kan blive serveret der. Salaten på. Tak. Det er ved siden af. Ja. Yes. Så har vi valgt at lave en grøn olie til. Det er tit, man har en masse urterester derhjemme. Så der har vi snydt lidt. Vi har lavet en grøn olie, som vi vil dutte hen over. Yes.
Vi starter her, når vi skal have vores is på, med lige at give den et lille stykke af vores kiks fra vores rester, den juice, vi pressede. Og det gør vi simpelthen for, at isen ikke skal glide ned af vores lille sandwich. Så er vi næsten klar til at servere. Wow. Det er en celery sandwich med peanut butter, en asiatisk salat og en lille ganerenser til at slutte af på. Velbekomme.